Efter generalforsamlingen 4. oktober 2012 var der konstituering af den nye bestyrelse og nye poster til bestyrelsesmedlemmerne. Undertegnet blev valgt til formand og Birgit Bæk til næstformand. Vi sagde farvel til Lone Heide og Heidi Olsen, og de nye bestyrelsesmedlemmer Erik Fogede og Anne Møller Andersen blev hurtigt involveret i bestyrelsesarbejdet. Kort efter valgte Børn i Afrikas grundlægger Vagn Frigge Schmidt at forlade bestyrelsen, hvorefter suppleanten Lis Jannes blev fuldgyldigt medlem af bestyrelsen. Vi benytter lejligheden til at takke såvel Vagn, Heidi og Lone for deres store arbejde i bestyrelsen gennem flere år. I uge 42-43 afholdtes en studietur med 12 deltagere. Den blev gennemført på succesfuld vis med mange gode oplevelser og også chokerende situationer ved ubeskrivelig fattigdom i Rakai og Lyrensunde. På turen fremkom en deltager med et forslag om byggeanparter, som gruppen syntes var en god idé, og som vi derefter forelagde bestyrelsen efter hjemkomsten til Danmark. På Facebook skete der allerede på studieturen daglige opdateringer, og vores nye bestyrelsesmedlem Erik Fogede har flittigt holdt vores side ved lige og uploadet aktuelle billeder og historier. Markedssalg med varer fra Uganda blev som sædvanligt gennemført hos undertegnet i november, men også andre steder var vi heldige at måtte organisere salg. Det samlede bruttosalg beløb sig til 46.000 kroner. I marts 2013 bidrog Mejdal Kirke ved Holstebro med over 17.000 kroner, indkommet ved deres forårsmarked ved salg af varer. Undertegnet indledede markedet med at vise billeder og fortælle om Børn i Afrika og vores projekter. Medlemsbladet. December 2012 blev pakket i nye omgivelser i Vangede Kirkes ungdomsgård, som vi gerne må låne til formålet. Vi startede et nyt system med rudekuverter og foranstillede personlige breve med diverse oplysninger. Folkekirkens Nødhjælp har fortsat betalt for udsendelsen af bladene, og det er vi naturligvis taknemmelige for. Samtidig har SDS AS sørget for trykning af de vedlagte breve til medlemmerne. Vi fortsatte med nyhedsbladet i april 2013, og det seneste er september 2013. Den nye kampagne med byggeanparter blev en stor succes. Allerede i starten af december havde vi solgt de første 20 styk til Maimonas hus, og vi kunne meddele Rakobav, at de skulle sætte første husbyggeri i gang. Samtidig satte vi gang i det næste anpartsprojekt til Juliet, og primo februar var 23 styk solgt. Vi bad derfor Rakobav om at finde yderligere emner til husbyggeri, og den næste, der blev udvalgt, var bedstemoren Nabusolo, der har 6 børnebørn i sin varetægt. Maimonas hus var næsten færdigbygget, da Birgitte fra bestyrelsen var i Uganda i slutningen af marts. I maj måned var man i fuld gang med at bygge Juliets hus, som stod færdigt i slutningen af juli. Vi fik flere kollektindtægter i løbet af sommeren, samtidig med at vi fik lov til at benytte brøndprojektet Dinadonnas restbeløb til byggeanparter. Vi besluttede derfor at give grønt lys for starten på Nabusolos hus i løbet af august, og bad samtidig Rakobav om forslag til endnu et byggeprojekt. Ikke så snart var kvinden Konstantia og hendes 3 børn udvalgt, før Skelforskirken donerede 18.000 kroner til netop byggeanparter. Dette husprojekt kunne derfor sættes i gang primo september. I midten af oktober var bedstemoren Nabusolos hus bygget færdigt, og lige nu er Rakobav derfor i gang med at finde endnu en trængende familie. Mængden af gaver og bidrag samt kontingentindbetalinger steg kraftigt i november og december og videre i 2013. Ikke mindst takket være Eriks arbejde med medlemsservice og personlige breve, ilagt kuverten med nyhedsbreve. I juli fik vi svar fra Erik og Magda Stærgaards fond om, at de havde bevilget os 16.000 kroner til blyantsprojektet. Flere kirker benyttede juni og juli til at samle ind til os, og det gav til sammen næsten 2.500 kroner. På den negative side hører desværre, at mange af de såkaldte Pearls-sponsorater desværre misligholdes af de personer, som har tegnet sig. I starten af september viste det sig, at 17 af de personer, som har tegnet sponsorater, ikke har betalt, som det lovede. I alt manglede vi således op mod 38.000 kroner. Hvis ikke det lykkes at få sponsoren tilbage på ret kurs, er vi nødt til at dække udgifterne til Pearls-børnene med penge indsamlet på anden vis. Dette vil selvfølgelig gå ud over andre aktiviteter.
Det sidste nye er, at vi i bestyrelsen har gjort en indsats for at kontakte disse manglende betalere, og det lykkedes at få nogle af dem ind på banen igen. Et andet problem er, at vi ikke får så mange uøremærkede gaver, hvilket kan gøre det svært at finansiere de løbende udgifter til f.eks. løn til Josephine i Uganda, trykning af blad, spontane tiltag, som vi hører om, osv. På hjemmesiden er der også sket ændringer. I starten af året fortsatte Claus Bøje Bavn med at opdatere siden, men per 25. marts ønskede Claus at fratræde, og Erik tog midlertidigt over. Vi benyttede lejligheden til en fornyelse af hjemmesiden, således at diverse artikler fra bladene og videoer fra YouTube, der allerede var produceret, nu kan læses og ses på hjemmesiden. Endnu en gang tilbragte vores næstformand Birgitte Bæk et par uger i Uganda sammen med Josephine. Denne gang var det i foråret. Birgitte gav support og hjælp til Josephine og afholdt blandt andet bestyrelsesmøde med den ugandiske bestyrelse. Samtidig fik de udført en del arbejde i forbindelse med blyantsprojektet og fik også besøgt alle børnene fra The Pearls. I foråret arbejdede vores kasserer Lars Ravn ihærdigt på at få regnskabet fra The Pearls turnéen færdig. Der var mange forhindringer, men det lykkedes til sidst. Desværre gav turnéen ikke det overskud, vi havde håbet på, men vi må glæde os over, at vi har fået mange nye medlemmer og sponsorer, og at koncerterne har gjort stort indtryk rundt omkring. Bestyrelsesarbejdet har kørt gnidningsløst med blandt andet følgende emner til behandling. Vedtægtsændringer, det er dem, der er på dagsordenen i aften. Fornyelse af samarbejdsaftalen med Folkekirkens Nødhjælp. Den nye aftale blev underskrevet i marts. Fornyet ansøgning til Magda Erik Stærgaards Mindefond, efter vi blev sprunget over i 2012. Besøg på og samarbejde med Ørestad Nye Bibliotek omkring annoncering på biblioteket og mulighed for udstilling og foredrag. Ansøgning om penge fra tipsmidlerne. Vi søgte 2 forskellige portioner. Og det er for bare at nævne nogle af de emner, vi har haft oppe. I løbet af sommeren flyttede formanden til Grønland for en periode, og vi diskuterede i bestyrelsen, om det var hensigtsmæssigt, at formanden ikke befandt sig i Danmark. Imidlertid må vi konstatere, at meget af arbejdet i dag foregår via mails og over nettet. Men vi undersøgte for en sikkerheds skyld også det juridiske aspekt. Da der ikke var noget, der krævede, at formanden befinder sig i Danmark, besluttedes det, at undertegnede skulle fortsat som formand, og Birgitte Bæk ville klare opgaver, som kræver repræsentation. Ved bestyrelsesmøderne har vi anvendt Skype. Undertegnede har været medlem af Folkekirkens Nødhjælps råd som repræsentant for samarbejdsorganisationerne. Jeg blev valgt ind i 2001 og faldt derfor i 2013 på grænsen for medlemskab, idet man ifølge lovene hos Folkekirkens Nødhjælp højst kan være medlem i 12 år. Det har været et spændende arbejde at deltage i beslutningsprocesserne hos vores storesøster Folkekirkens Nødhjælp, og samtidig ved flere lejligheder deltage i forskelligt udvalgsarbejde. Ved landsmødet på Nyborg Strand måtte jeg derfor med vemod tage afsked ved det sidste møde i rådet. Vi forsøgte samtidig at få Anne Møller Andersen fra bestyrelsen nyvalgt på den ledige plads. Det lykkedes dog ikke i denne omgang, men imidlertid har Anne på anden måde tilbudt sin hjælp i Folkekirkens Nødhjælp. Samarbejdsaftalen med Folkekirkens Nødhjælp er fornyet, og FKN fortsætter med at udsende vores nyhedsbreve. Dog ikke så mange som tidligere, i det vi har saneret en del i databasen. Personer, som ikke er medlemmer og som ikke har ydet bidrag til os gennem flere år, er blevet bedt om at melde aktivt tilbage, om de fortsat vil modtage nyhedsbrevet. I modsat fald bliver de slettet. Alt i alt har det været et meget frugtbart foreningsår med mange nye initiativer og et godt arbejde fra alle i bestyrelsen og fra de mange frivillige, der hjælper til. Herfra skal lyde en stor tak til alle for bidrag på forskellige måder, både økonomisk og med praktisk hjælp. Alt sammen noget, der i den sidste ende er til gavn for børnene i Uganda.